Nå, Otta. Hvad har du bestilt? Hvad har du bestilt, Otta? Jeg har en... hvad kan jeg huske, hvad det var? Det var en 8-ounce. 8-ounce? 8-ounce bøf. Med noget coleslaw, noget salat ved siden af. Salatbop herovre. Salatbop. Det ser meget overkomt. Store ølbop her. Det var en rimelig stor øl. Så har vi forretten. Så har vi forretten. Vi har spist vel 10 af dem her og ingen steder har vi noget. Og nu kommer det mest sindssygt så. Der er mæske hinanden at bestille en lille bøf. Ja, tak! Nu skal jeg se, hvor lille den egentlig er i forhold til. Denne her er så en 20-ounce bøf. Det vil sige lidt mere end en fjerdedel af denne her famøse 72-ounce bøf. Vi taler altså om ham her, han fylder hele tallerkenen. Min side order er ved at falde ud. Og top of this plate. Lige, det får de herovre. Ups.